Så Emil, ind og skyld dig. Nej. Emil, du skal lige ind og skylde dig. Du skal hoppe i, hvis du skal i. Hvad så skal du med? Nej. Skal jeg gøre det? Ja, 1, 2, 3, nu. Sig det igen. 1, 2, 3, nu. Så er det dig, Emil. Nej, jeg tager ikke. Jo, Emil gør det sgu dog. Ej, så gør det fandme en lille fugle. Ind og skyld dig. Ej. Fuck, jeg er bange. Jones, hvis du har været i, så skal du lige ind og skylde vandet af. Jeg skal bare lige komme til mig selv. Skal du i igen? Skal jeg? Ja. Skal jeg gøre det? Ja, kom så. Du er sej. Skal jeg gøre det? 1, 2, 3, nu. Ej, far, får jeg noget af det? Nej. Nej, Få et kys. du får æren. Jeg får, du får, at du er mega sej, hvis du gør det. Du får den mega seje ære. Du får første præmie ære. Ja, så gør jeg panden. Skal jeg slå dig i? Lad os prøve at hoppe ind i trappen, skat. Ja. Skal jeg gøre det? Ja, kom nu i. Nå Emil, så mangler vi kun Nej, dig, jeg skat. tager ikke. Mor, mine øjne. Jeg ved ikke, om jeg tør. Du skal da ikke tørre dig af. Nej, der er altså håndklæde her. Kom.